Vi har forventet en rigtig, rigtig svær kamp mod rækkens nummer 3 selvfølgelig, og jeg synes egentlig, at første halvleg den er rigtig, rigtig god for os. Vi spiller stort set op på deres banehalvdel hele første halvleg og ligger et godt pres på dem. Desværre kommer vi ikke til de store chancer, men jeg synes, vi ligger et godt pres og har egentlig godt fat i spillet. Ja, fordi hvad var formålet før kampen? Altså, hvordan havde I ligesom lagt spillet an, og hvordan ville I gerne spille mod Skovbakken? Jamen det man kan sige, det er klart, at vi har øvet rigtig meget i, hvad skal man sige, pasningsspillets anatomi her i den forgangne uge, fordi at Skovbakken, de har nok lidt flere kilo på kroppen, end vi har, og det var klart, at vi skulle spille hurtigt omkring dem, især ind centralt, og vi skulle undgå, at de får de lange bolde med anden bolde til følge. Og det var derfor, vi valgte at gå højt op på dem i starten, så de skulle spille boldene langt nedefra, så det var lettere at tage de høje bolde. Og jeg synes egentlig, at den gameplan, den lykkedes meget godt, sådan til dels i hvert fald. Det vi oplever nu her, det er jo, at vi har, hvad skal man sige, vores modstandere tager os lidt mere alvorligt. De stiller sig måske lidt længere ned, og der har vi ikke hætter for eksempel inden foran. Vi skal spille os meget langt frem til chancerne, og vi har heller ikke nogen, der kan så meget skudkraft ud fra, så derfor, jeg vil ikke sige, at jeg er skuffet, men jeg er selvfølgelig skuffet over, at vi ikke, de muligheder, vi trods alt fik lavet nogle bedre afslutninger på dem.